Der sparede jeg da vist lige 12 meter skosåler der, var. Har du købt en eller? Ja, og man kan køre i den indendørs. Jeg har også prøvet at køre knallert indendørs, men det gik bare ikke så godt. Jeg besvimede 3 gange. Nå, hvorfor? Kulilteforgiftning 2 af gangene, og så 3. gang, det var fordi min underbo kom op og slog mig i hovedet med en billiardkø. Men er det her, er det ikke bare den fedeste idé? Jo, for søren da, Robert. Niels, skal du ikke sige til Robert, at han ikke må køre med ellert herinde på redaktionen? Hvor hurtigt kan sådan en køre, Robert? 45 kilometer i timen top speed. Jamen, så kan jeg da slet ikke se, at der er noget galt i det, Kim. Sådan en her, den vil forbedre effektiviteten her på arbejdspladsen. Vi burde faktisk alle sammen have ellert. Der er ikke noget at sige til jer. Vi danskere skulle høre om den her fantastiske bil hver dag i 10 år. Det er et teknologisk mirakel. Ja. Prøv at høre, hvis du også skal have en, så kan jeg fortælle, at de koster altså kun 40.000 kroner. Nå, jamen hvor har du fået 40.000 kroner fra? Jeg har da solgt min lejlighed. Hvor vil du så bo? Her! Jamen, du kan da ikke bo i en ellert. Det kan man da. Jeg har allerede skiftet adresse til Robert Dølhus Ellert Danmark. Tror du, postbuddet kan finde dig på den adresse? Nej, men så slipper man for at betale de regninger. Det er snedigt, hva' Kælling? Hvordan vil du så tage bad? Det er snedigt igen, hva' Kælling? Robert, Niels spurgte efter dig inde i studiet. Okidoki. Jamen, jeg er vist også helt opladet nu. Der er nu ikke noget som sådan en lille 6 timers pause midt på arbejdsdagen. Så ja, den der er kørt. Low battery. Lisa, gider du godt lige skubbe mig tilbage til stikkontakten? Nej. Ja, hej Niels, det er mig, Robert. Ved du hvad, jeg kan desværre ikke komme ind i studiet i dag. Ja. Ja, jeg er hjemme nu. Okay. Ja. Hej. Robert, altså, hvordan går du egentlig på toilettet?